arbejder her hos Hansen, vi har noget travlt heroppe til sommer. Og nu begynder det at blive lidt varmere, så nu hjælper det jo noget mere. Jeg har arbejdet her i 43 år, og det er nogle dage. Vi er fire generationer, der har været her. Min mor har været her, jeg har været her, min datter og mit barnebarn. Jeg tror, alderen eller tiden siger, hvordan det er at arbejde her. Havde man ikke synes om det, så havde man nok ikke været her så længe. Jeg kunne ikke forestille mig at lave is andre steder.